Hej og velkommen til. Mit navn er Susanne, og det her det er Vælg et kort, ugens budskab. Som altid er der 4 grupper at vælge imellem. Mærk efter med din intuition, din mavefornemmelse, dit lys, hvad der er dit og hvad der ikke er dit. Tidsintervallerne på de enkelte grupper kommer til at ligge lige nedenunder videoen, så du kan gå ind på den gruppe, du nu vælger. Og skulle du føle dig tiltrukket af mere end en, så gå endelig efter det. Ligesådan vil jeg lægge et link til gruppen, vi er på Facebook, nedenunder videoen, hvis det skulle have en interesse. Men 4 grupper. Den første her er en karneolflamme. Gruppe nummer 1. Gruppe nummer 2 er en lille engel. Gruppe 3 er en grøn aventurin. Buddha. Jeg måske ikke lige så tydeligt. Og gruppe nummer 4 er et glas med små bjergkrystalspidser. Har du brug for lidt mere tid til at mærke ind, hvorfor en gruppe der er din, så pause videoen, fordi jeg vil starte med gruppe nummer 1 med karneolflammen. Hej til dig, der valgte gruppe nummer 1 med den her karneolflamme. Sætter den lige hernede. 4 kort som sædvanligt. Det første kort, kraftdyr. Og her, der står jeg virkelig med den følelse af jordforbindelsen og tillid og tro på, at ting kan lykkes. At tro på, at hjælpen er der nær. Den der tillid, jeg synes, den er så kraftig i det her kort. Virkelig, prøv at se de øjne. Og have tilliden til, at hvad end det er, du har. Jeg føler også, at der er et eller andet, der kommer til at ske et eller andet. Der kommer virkelig til at ske et eller andet på en eller anden niveau her. Og selve det her kort, det er også, hvad det hedder, med jordforbindelsen. Energierne nedefra. Tegnet her. Så jeg føler virkelig, det er at have tillid til den proces, du har gang i, hvad end det er for dig personligt. At der kommer til at ske et eller andet her. Der er ligesom noget, der er ved at blive, hvad kan man sige, ligesom efteråret, du ved, hvor man får bladene, der er noget, der skal give slip på. Der er et eller andet, der skal give slip på her. Og så være i den der tillid, i den der proces til, at tingene sker, som det er meningen, de skal ske. Det er et kæmpe, kæmpe tillidskort. Det hedder kraftdyr. Så vær opmærksom på, hvad der er af dyr, du ser igen og igen. Du møder igen og igen. Og det kan jo være på alle mulige tænkelige måder. Det kan være, når du bevæger dig rundt i naturen. Det kan være en fjernsynsudsendelse. Det kan være en radioudsendelse. Det kan være nogen, der fortæller et eller andet. Det kan være nogen, der viser dig nogle billeder, de har taget. Eller alt muligt der. Ikke? Vær opmærksom på de der dyr, der kommer igen og igen. Og gå ind og undersøg, hvad fortæller de. Der er vitterligt noget på vej her af en eller anden art.
for dig, der ser det her. Det er noget med at have den der tro og tillid på, at det du har sat i gang, det du har sat i værk, det du går og søger efter, eller hvad det nu er, at det er på vej. Det næste kort. Månen i første kvarter i Tyren. At slippe kontrollen. Det kan være Tyren af et eller andet. Nå, men i hvert fald at slippe den her kontrol, lige nøjagtigt det, der er blevet snakket om. Og det er i de samme farver her. De her grønne, blålige, og samtidig med, hvad det hedder, den røde, orange og jordforbindelsen. Og så det er det der med at stole på det, du har sat i værk. Altså at slippe den der kontrol og have tilliden. Og give dig selv den ro. Og tro på, at tingene udfolder sig, som de skal. Og jeg ved, det kan være svært. Hvis man står i et eller andet, eller har stået i noget og ventet, og vær opmærksom på det, der kommer din vej nu. Når du ser det her, efter du har set det her, vær virkelig opmærksom. Måske du allerede har fornemmet noget, men sæt lidt spørgsmålstegn ved det. For der er et eller andet. Der er et eller andet undervejs her. Det næste kort, nummer 35, clairvoyance. Inspiration, fortolkning, tillid. Og der har vi ordet tillid. Tilliden til den proces, der kører. Og så vær opmærksom på det, der kommer. Altså specielt de her kraftdyr, at der kan komme noget i din vej, der ligesom viser dig, indikerer og så videre, at det er de rette trin, du træder. Det er de rette ting, du gør. Jeg hører også, at tage de der pauser, du har brug for. Tag de der stunder, hvor du lige måske stopper op, og så, okay. Det sidste kort her i rækken. Nummer 5. Multidimensionel healing. Det er virkelig rise and shine, hører jeg. Der er virkelig noget undervejs her. Der er virkelig noget, der tænder din ild på et tidspunkt her, hvor du får det overskud, de ressourcer til det, du nu tænker på her. Og det kan samtidig være så svært for mig, når jeg laver de her fælles budskaber, fordi det kan være så mange ting, der spiller ind, og så lige finde de rette ord, men det er den her slip kontrollen, have tilliden og være opmærksom på det, der kommer din vej. Det sætter en healing i gang, og der er allerede sat en healing i gang. Så vær virkelig opmærksom. Vær virkelig opmærksom. Der hvor du mærker, at okay, det her, det siger mig et eller andet. Men og jeg bliver ved med at høre det her. Og have, at du skal ikke styre alt, men at have den tillid til, at det du har sat i værk, det du har begyndt på, at det begynder at vise sig, og det begynder at vise sig sådan, at du ved, hvorfor nogle skridt du skal træde. Jeg håber, kære gruppe 1, at du kunne bruge det her budskab. Jeg sender lys og kærlighed. Namaste. Hej og velkommen til dig, der valgte gruppe nummer 2 med den her lille engel. Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg skal lige få mig selv til at hæve stemmen lidt. Det er ligesom, om jeg gerne vil viske her.
At jeg virkelig gerne vil, nu skal vi ikke lige snakke for højt, men hvorfor, det ved jeg ikke helt endnu. Så. Okay, nu tror jeg allerede, jeg er med. Nu har jeg vendt kortet her. Selvværd. Og tro på dig selv. Den er til tider langt nede, det her kære selvværd. Og nok også derfor, at jeg sådan lige dæmpede min stemme lidt her i begyndelsen. Eller i hvert fald lige skulle tvinge mig selv til at komme lidt op i gear. Den er langt nede. Den er den er i perioder nærmest, så er selvværd der slet ikke. Men tro på dig selv. Tro på, at ting kan lykkes. Tro på, at hallo, jeg har virkelig lyst til at give dig en kæmpe krammer, hvis du er her, fordi du er lige så meget værd som alle andre. Vi er alle det lys inde i. Vi er alle den her lysende kilde. Vi er alle forbundet. Og vi er alle forbundet med det helt store univers. Så det er så nemt, ved jeg, at sige det der med at tro på dig selv, men det er virkelig det, du skal her. Du skal give dit selvværd et boost. Gå ud og kig i spejlet. Kig dybt i dine egne øjne. Og se, hvad du ser der. For der ser du din sjæl. Der ser du dit lys. Der ser du den vidunderlige skabning, person, du er. Månen i første kvarter i Skytten. Tro på dit store held. Jeg har stadigvæk sådan, at jeg vil gerne dæmpe min stemme her. Den her engel, der er en vis blidhed i det her også. Virkelig din skytsengel står klods op og ned af dig. Det der med det der selvværd, det kan også være, at du indimellem føler, hvad er meningen med det her, mand? Ikke? Hvor man kan stå i noget gang på gang, og man synes, man har brugt en masse energi på det, og var du tiltrukken af gruppe nummer 1, så se den. Hvor man føler, at hvad er dog det her for noget? Men tro på det. Det blev allerede sagt ved kort nummer 1. Tro. Og her, tro på dit store held. Tro på, prøv lige at se, alt hænger sammen. Alt, som de også sagde til dig, alt hænger sammen. Det hele er et stort sammensurium af energier, som vi hænger sammen med. Så er du nede i en kulkælder, han har sagt, har du det der mindre værd, og så er det den der vibration, du sender ud af. Tro på, at det kan lade sig gøre. Tro på, at tingene vender. For lige nu hører jeg, så flyd med. Flyd med, ligesom hvis du lagde dig i en å. Og så bare flød. Og hvis du røg ind i et brink, og lå der og vivlede lidt rundt, jamen så var det du gjorde. Og så var der et eller andet, der puffede dig ud igen, og du flød med igen. Det er det, du skal lige nu. Det er det, der vil være bedst for dig lige nu. Og så i alt det der, når du gør det, tro på, at ting kan lykkes. At der er mere mellem himmel og jord. At alt hænger sammen. Taknemmelig optimisme, nummer 51. Et glædesfyldt syn på fremtiden. Igen det der, at tro på, at ting kan lykkes. Og se det for dig, som du gerne vil bringe ind i dit liv. Fornem, at det allerede er der. Ikke?
Prøv at se, om ikke du kan mærke den der fornemmelse af, at det er her. Også selvom det ikke er her endnu, men at det er her. De der vibrationer, du skal have de der vibrationer vendt. Du er lige så meget værd som alle andre. Det kan simpelthen ikke siges tydeligt nok i den her gruppe her. Og din skytsengel står ved din side og prøver på at... Jeg føler det her op, det er tranen. Og tranen, eller også fiskehejren. Og tranen eller fiskehejren står for fornyelse af noget nyt. Fugl Fønix, ikke? Så der er noget nyt på vej. Der er noget på vej her. Og det er det der med at blive ved med at have det der. Hvis det hjælper dig at skrive det ned, så du har det på et stykke papir. Den følelse, du gerne vil have, det du gerne vil bringe ind i dit liv, hvad det kan være. Og så flyd med for lige nu, fordi lige pludselig, så er der ting, der begynder at vende for dig. Og bliv ved med at tro på det der, at ting kan lade sig gøre, og ting også kan ske for dig. Det sidste kort her. Lightship Earth. Lysskibet Jorden. Nummer 40. Der er en mening med galskaben, hører jeg. Der er en mening med det, man står i. Man har valgt at være hernede. Vi har valgt, at her træder vi ned, og vi gør nogle ting og nogle processer, og håber på, at vi mærker vores lys undervejs. Og tiden, vi er i lige nu, altså der bliver virkelig omrokeret og omjusteret og opgraderet, og hvor meget man samtidig kan undre sig over, for jeg kan sgu godt tænke, hvad valgte du dog det her for? Altså helt ærligt. Ikke nok med, at jeg kan tænke det, jeg kan også sige det højt til dem, jeg stoler på, eller skrive det. Ikke? Hvad er meningen med galskaben her, ikke? Men vi har valgt det her. Og jeg føler virkelig i den her gruppe her, at kan du være i den her med at tro på dit store held, et glædesfyldt syn på fremtiden, ikke? Den taknemmelige optimisme, så vil du se, hvordan det hele vender. Der er hjælp på vej, hører jeg. Der er hjælp på vej. Det var, hvad jeg havde til dig, der valgte gruppe nummer 2. Jeg håber, du kunne bruge budskabet. Jeg sender lys og kærlighed. Namaste. Hej til dig, der valgte gruppe nummer 3 med den her Buddha. Lad os se, hvad kortene har at sige her. Jeg overgår lige det her. Lad den. Det første kort. Sjælens sted. Og man må da absolut sige, at Buddha, det er sjælens sted, ikke? Det er der, hvor vi søger ind, når vi har brug for ro. Der, hvor vi jeg føler en kraftfuld, jeg bliver lidt rolig, fordi jeg føler en kraftfuld, hvad det hedder, feminin energi her. Virkelig en feminin udfoldelse. En feminin opblomstring. Søg ind i dig selv. Søg ind og find dit lys derinde. Søg ind og find og få den der feminine side frem. Virkelig ind. Og det kan være så i meditationer. I alle mulige afskygninger. Den der ro. Der er virkelig brug for i gruppen her, at du finder den der sjælens sted, står der her. Sjælens ro. At du giver dig selv ro. At du giver dig selv stunder med ro. Og det er virkelig, hvor du, jeg hører, hvis det kunne lade sig gøre en hel dag, kun med dig selv, så vil det være så fantastisk godt. Men så meget som du nu kan, at finde den her
det sted, hvor du finder den der ro til at mærke din sjæl. Jo mere du kan det, jo mere bygger du den her feminine side op. Ikke fordi, at det er noget med den maskuline, skal undertrykkes eller noget, men der skal være en ligevægt. Og her der føler jeg virkelig, at det er den der feminine side, der skal op. Den der drager omsorg og ro for dig selv lige nu. Ikke den der maskuline, der handler. Men den der, ja, for dig selv. Roen for dig selv. De bløde sider, det, ja, jeg tror ikke, jeg behøver at sige mere her. Det næste kort. Fuldmåne i Jomfruen. Udfører inspireret handling. Men jeg får kuldegysning. Det er virkelig det der med, at jo mere du finder den der ro, sjælens sted, jo mere du søger den, jo mere åbner du op for at både at få afsluttet, og så begynde at trække noget nyt ind. Jo mere blidhed du tilfører dig selv, jo mere vil verden åbne sig for dig, hører jeg. Hold op, jeg tager lige det næste kort her, kan jeg se. Den guddommelige moder, nummer 37. At nære medfølelse og være nådig. Altså ved du hvad, hvis ikke det er den feminine energi, der så hold da nu magle. Altså. Hold da magle, der var en, der skulle have en besked her. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Nå, nu er den i hvert fald gerne videre. Men den guddommelige moder, at nære medfølelse og være nådig i forhold til dig selv, det er også noget med at lære at elske dig selv. Var du tiltrukken af gruppe nummer 2, så hør den. Det er den der at virkelig drage omsorg for dig selv. Og det er for dig selv her, og ikke, jeg er ikke det mindste i tvivl om, at du er en, der drager omsorg for fuld skrue for andre. Men lige nu, der bliver du altså bedt om at finde dit sjælested. Der hvor du kan mærke din indre ro. Der hvor du kan mærke den guddommelige, feminine energi, der er herinde i dig. Og nær den medfølelse og være nådig over for dig selv. For jeg er sgu ikke i tvivl om, at du drager virkelig omsorg for andre. Og det kan godt være, at du føler, at du gør det for at du føler, at du gør det for at gøre noget for dig selv, det du gør for andre, men i bund og grund, uden du måske er klar over det, så har du sådan en empati for andre og sætter dig i andre steder og sådan noget. Ikke at du ikke kan blive gal, det er slet ikke det, men det er hele tiden det der, og nu bliver du altså godt nok bedt om, nu er det indad her, nu er det virkelig drage omsorg for dig selv, på alle mulige planer, hvordan du altså kan finde den der ro, og gerne en hel dag for dig selv. Ja, jeg er slet ikke i tvivl om, at det er den feminine energi, der skal frem her. Og den feminine energi, der drager omsorg for dig. Og kun dig lige nu. Det vil gøre, at du åbner. Og kan åbne endnu mere. Jeg føler lidt modstand. Jeg tror ikke selv, måske du er klar over det, men lidt den der, fordi du har været vant til hele dit liv at tænke på andre, før du tænkte på dig selv. Men her der er det virkelig den der, at nu gør du det, som du gerne vil gøre for dig, og finder den her ro. Måske nogle meditationer med den feminine energi, eller meditationer med omsorg, hvor du drager omsorg for dit indre, for dit lys. Eller nogle meditationer med
med valelyde, dyrelyde af en eller anden art, der giver dig den her indre ro, og trækker den her feminine side frem, som drager omsorg for dig lige nu. Det sidste kort, Diva Magic, Diva Magic. Nej, prøv lige at se, det er altså også bare brag på farverne, og hvis jeg kunne ellers kunne få den rigtig frem her. Nummer 42. Jeg føler, det er en rejse ind, lige så stille ind i dit indre her. Men det er her, du finder den der feminine energi, den der kærlighed igen. Altså hold kæft. Men, og det var Buddha, ikke? Buddha, der satte sig for at mærke det her lys inde i, ikke? Den her, virkelig at mærke sig selv. Og det drejer sig altså om, at du skal mærke dig selv. Og give den omsorg for dig selv. Altså det er alle kortene. Alle kortene siger det. Alt hvad jeg hører siger det. Altså den her gruppe her, det kunne bare være en overskrift, ikke? Drag omsorg for dig selv. Drag omsorg for dig selv, og jo mere du gør det, jo mere du giver dig selv de der stunder, det er noget med at gå ind og udforske sig selv. Hvem er man? Hvad er der derinde? Og jo mere du gør det, jo mere får du den der feminine side frem, den der omsorg for dig selv. Det er sgu, og jeg ved hvor svært det kan være, men det er sgu først og fremmest dig selv. Du skal tænke på at have den der foundation, fundament, ikke? Før du kan bygge noget op, der er stærkt og solidt. Det er dig selv. Og den der, det er ikke noget med egoisme. Det er kærligheden til dig selv. Det er den feminine side i dig, der skal omfavne dig. Wow. Det var, hvad jeg havde til dig, der valgte gruppe nummer 3. Jeg håber, du kunne bruge budskabet. Jeg sender lys og kærlighed. Namaste. Hej til dig, der valgte gruppe nummer 4. Med de her bjergkrystalspidser i en glas. Ja, som det tit er i de her læsninger, så er der en rød tråd. Det er så fordi, der åbenbart sker et eller andet, hvor det er lige det, der er brug for nu. Og her, der står jeg virkelig med den der fornemmelse af, altså at det her, det er ligesom af dig, der hytter dig ned i et eller andet, ikke? Og hytte sig selv, og putte sig og mærke sit lys. Men lad os se, hvad kortene har at sige. Ja. Restitution. Og jeg vil allerede sige med det samme, i hvert fald gruppe 2 og 3, var du tiltrukken af dem, så kunne det være, at du skulle se dem. Men restitution, det er virkelig at trække dig tilbage nu. Og restituere, ikke? Og finde den ro, den fred. Altså var du virkelig, jeg blev lige lidt, fordi Buddhaen, hold op. Men var du tiltrukken af Buddhaen, så gå endelig ind og se der. Men det er den der med at trække sig tilbage. Og finde den der ro. Og finde den fred. Og være tålmodig, hører jeg også. Og være tålmodig på ting. Jeg hører også, ting tager den tid, ting tager.
Men det er virkelig, man kan ligesom se det på kortet her. Det der med bare at finde den ro. Find noget smuk og glo på. Og det var jo godt nok lidt specielt. Find noget smuk at se på, ikke? Noget, der bare giver dig en ro. Der giver dig en fred. Om det er en sø. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg bliver sådan... Jeg føler ikke, at det er en å, eller det er noget hav, eller det er virkelig en sø, hvor der bare er ro. Ikke det der buldrende hav, eller... Men et sted, hvor der er ro. En å kan jo også absolut give ro. Hvor man bare er. Det er lige tiden nu. Hvis du stadigvæk sidder og ser det her, og giver dig selv den ro, og søge den klarhed, bjergkrystallerne, ikke? Og søge den klarhed der, og giv dig selv den pause. Nymåne i Tyren, kend dit vejr. Altså det er godt nok lige før, at der er selvfølgelig lidt forskellige budskaber, men det var lige før, at jeg godt kunne have knaldt de der 4 grupper sammen. I hvert fald 3 af dem. Men kend dit vejr. Jo mere du tager den der ro. Jeg føler også, at der er nogle af jer, der måske, nogle få af jer, der virkelig er nogle bullerbasser. Altså nogen, der bare er fremme i skoene, ved fremad og så videre. Og der er det virkelig lige det der at trække sig. Og mærk, hvem du er. Og mærk den der ro, og få den der ro over det. Jeg får sådan vist, at nogle af jer har været på ferie, eller på vej på ferie, ikke? Hvor der sker en masse. Men hvor der virkelig, lige nu, der er der virkelig bare brug for den der ro. Hvor man bare fordyber sig i noget. Det behøver ikke at være den sø der. Det kan også være, hvor du maler et eller andet. Det kan være, at du sidder og strikker, hækler. Hvad ved jeg? Det, der giver dig den her ro, hvor du ikke hele tiden skal være i en eller anden form for aktivitet. Det er nærmest det, ikke? Og giv dig selv den der ro. Fordi når du gør det, så vil du også finde ud af, hvad du egentlig er værd. Ikke? Kend dit værd. Du vil virkelig finde ud af, hvad du egentlig rummer. Du når ikke at se det i den her travle hverdag. Det kan være dig selv, at der stæser dig ud af, eller det kan være andre, der ligesom puffer dig til, at der skal ske et eller andet, eller sådan noget. Men lige at trække dig, og finde den ro. Og jeg føler, det er en eller anden form for fordybelse i noget her, ikke? Fordybelse i, som jeg sagde før, hvis du kan male, eller spille musik, eller... Jamen, det er en eller anden form for lave drømmefanger, og altså hvad det kan være. Skrue i en bil, hvor du fordyber dig i et eller andet. Hvor den der, at det er en anden form for tænkeri, der skal i gang, ikke? Det er nogle andre steder i hjernen, du skal bruge der. Ømhed, sand kærlighed, medfølelse. Nummer 9. Jeg føler godt nok også, at der er nogen af jer, der virkelig har været i... Jeg hører, det er en mærkelig ord, men krigsmars. Altså, der er virkelig nogen, der har været på... Og det kan man jo være på mange mulige måder, ikke? Altså i en form for krig i anførselstegn, ikke? Hvor man virkelig er oppe på dupperne. Hvor det kan for eksempel være Facebook, der bliver skrevet et eller andet, og man synes saksus med lige, man skal godt nok lige lave en kommentar her, fordi det er da helt... Altså det kan man da ikke være bekendt og opføre sig på den måde, eller et eller andet. Hvor det er lige, træk lige følehornene til dig og tænk på dig selv her. Find noget, der giver dig ømhed. Sand kærlighed, der giver dig selv den medfølelse. Og når du gør det, så kan du også bedre rumme
at der er nogen, der er nogle klaphatte, hører jeg. Ikke? Som måske ikke helt fatter nogle ting, som du synes er logik for burhøns. Og jeg føler godt nok det er ikke sådan en had eller sådan noget, men det er en form for aggression, noget der, fordi der bare er noget i gang her. Pause. Virkelig pause, ikke? Og når du kommer ned i det der gear, så vil du også mærke, hvad der virkelig betyder noget, og hvad der er værd at bruge energi på. Det sidste kort, hvor er det altså smuk. Peace Angel, nummer 4. Fredsengel. Det er at være i den her fred, i den her ro. Jeg får lige at vide, at det der, det behøver ikke engang at være kommentarer. Du for eksempel skriver på Facebook. Det kan være op i dit hoved, hvor du tænker, nej, jeg har godt nok lige lyst til at skrive det her. Altså hvor man kan mærke den der, find det, der giver dig den ro, og er i den fred, og giver dig selv den ømhed, hvor du mærker dit værd, kender dit værd, og hvor du ved med dig selv, hvad vej det er, du skal gå. Det er virkelig det her, jeg føler den her gruppe, altså ordet at hytte sig selv, den popper op konstant i mig, og hytte sig selv. Træd ind i dit eget rum. Find der, hvor du kan bruge din hjerne. Jeg får sådan vist en hjerne, der bliver brugt på en anden måde. Ja, som sagt, var du tiltroende af en af de andre grupper, så hør, fordi der er godt nok en rød tråd i det her. Men det, der er brug for dig lige nu, alt det der er blevet sagt, der vil du være i den her fredsengel. Der vil du være i den her ro, i den her skønne, det var virkelig en sted, man blev tiltrukken af her og sidde lige stille ved. Og du vil mærke dig selv. Du vil mærke, hvad du er værd, altså i anførselstegn, ikke? Du vil kunne give dig selv den ro, den ømhed, den kærlighed, den medfølelse, og lige så stille vil det kan vende, og så kan du også rumme den verden. Og jeg giver, altså det er virkelig imellem en verden, man tænker, wow, altså hvad sker der lige, ikke? Men at hytte dig selv lige nu, det er det budskabet der her. Find det, du trives med. Det der gør, at du lige tænker anderledes, at du hygger dig, at ja. Og så vil du mærke den der fredsengel energi. Det var, hvad jeg havde til dig, der valgte gruppe nummer 4. Jeg håber, du kunne bruge budskabet. Jeg sender lys og kærlighed. Namaste.